Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA. Velkommen til min allerførste video i FIFA 16 med webcam, I kan altså se. Jeg har altså været ude at købe webcam. Jeg der følger min Facebook-side, der er en link nede i beskrivelsen. I vil vide, at jeg har købt webcam. Det er altså det, jeg sidder og filmer lige nu. Fuldstændig fantastisk webcam. Og eller, det håber jeg i hvert fald, det får vi at se selvfølgelig. Men ja, jeg tænkte jo, hvilken anden bedre måde at starte på, end at lave en foot draft. Yes. Så vi skal sådan set bare direkte ind i det. I kan se, jeg har jo faktisk inde på min Pato Path to Power serie lige nu. Og der kan I faktisk se, at jeg har en gratis billet, som man jo får, hver gang man laver en ny account. Så jeg skal lige lade jer kigge op i kameraet. Sådan der. Så yes, lad os bare komme i gang. Yes, jeg kan så se de formationer, vi kan vælge. Jeg tror bare, jeg tager 4-3-2-1, den formation, jeg altid har været vild med. Så yes, let's go. Skal jeg vælge en kaptajn? Damn, son. Where'd you find that? Hvem tager vi egentlig? Fuck, hvem tager vi? Jeg skal prøve Ronaldo. Okay, på angriber tager vi... Vi får ikke engang nogen, der er i kemi. Så vi tager bare den bedste. Hvem er den bedste overhovedet? Vi tager Shane Long. På højre ving får vi endnu en gang... Vi får faktisk Babo, der kan give god kemi. Og han er hurtig. Babo er rigtig hurtig. Jeg tror, vi tager ham. Oh my god. Vi bliver nødt til at tage Davis. Oh damn. Okay, det var straks bedre. Ja, vi bliver nødt til at tage André, for kemiens skyld. På venstre bak kan vi lige så godt tage, ja, vi kan lige så godt tage Contrao. Giver lidt bedre kemien. Super. På centre bakken. Ja, lad os tage Pepe. Er det normalt, man får så dårlige spillere, eller? Fedt tid, vi får en besked på os. Hvem tager vi overhovedet? Hvem kan ikke god kemi? Fuck. Vi bliver nødt til at tage ham her. For Premier League linket. YOLO. Okay, vi tager Klein her. Passer perfekt. Lad os se, om vi kan få en okay målmand. Det kunne vi ikke. Oh damn. Hvem tager vi her så? Tag sgu, Peter, check. 2000 years later. James boys. Ellers skal vi tage... Kunne vi også tage Pedro derop? Nej, det kunne vi sgu ikke. Jeg tror faktisk, vi tager Silva. Lad os tage Silva. Okay, lad os prøve at se, hvor meget kemi vi kan få ud af det hold her. Well, således ser holdet altså ud. Vi kan se, vi fik faktisk, rimelig god kemi. Det er faktisk kun én spiller på holdet. Pepe her, der faktisk ikke passer ind overhovedet, så det er jo faktisk fint nok, alligevel bedre end jeg havde forventet. Så ja, vi kan ikke rigtig gøre det bedre desværre, men stadig fint. Hold til at decent ud, men finalen. Fuck it, let's go. Jeg kommer lige i tanke om, at vi lige kunne sætte en træner på, så vi får faktisk 99 kemi. Det har jeg ikke lige husket, men vi fik jo Mourinho som træner så. Yes, jeg ser vi altså holdet, det er 5 at the back, okay. Han er faktisk også, ja, han er 100 kemi også, der er selvfølgelig også ligesom os, faktisk bare en spiller, der ikke passer ind over sådan ordentligt på hold, så yes. Det bliver spændende at se, hvor langt vi kan nå. Sådan der, hvem har vi der? Er det Silva? Oi, Ibarbo! Okay, så ja. Hvad har vi der? Ej, kom igen. Ibarbo, come on. Dammit. Oi. Så er det Ibarbo. Ibarbo, hvem har vi der? Shane Long, boys! Kom igen. Læg med den der. Væk med den, boys. Wow.
Damn, son. Arteta, i dybden til Ibarbo. Come on. Ref, tak skal du have. Hvem har vi der? Arteta tager spark. Oj, Ibarbo. Hvorfor skal Shane Long være så fucking langsom egentlig? Det var da utroligt. Ibarbo! Fucking Shane Long. Det går sgu ikke. Det går ikke helt. Skal vi andre end os egentlig? Ja, lad os prøve Konoplyanka. Prøv igen. Når vi der? Ui! Første, han er lige beskidt ind. Allerede rimelig godt. Oj, Ronaldo. Davis, boys. Davis, ud af alle. Så er det Davis, der scorer. Credit til ham. Rimelig sygt lavet, Ronaldo skal også lige indrømme selvfølgelig, men fandme jorden det der. Bum, siger det. Så sidder den op i krogen. Væk med den der. Tak skal du have. Væk med den der. Come on, Baba. Vi tror på dig. Godt det der, Baba. Væk. For satan, du skal også væk med den bagefter. What the? Come on. What the fuck? Okay. Det var rigtig dårligt forsøg, faktisk. Ja tak, vi vinder altså første kamp 1-0 mod det her hold. Ja, hvad for hold havde han ikke? Det kan jeg huske. Han havde Sturridge. Nej, han har skiftet den ind. Men yes, vi vinder 1-0. Så lad os bare komme direkte ind i næste kamp.